Tulle. Haps. Ups. Kom. Så kom med bolden. Kom. Kom. Tak. Tak. Sæt dig. Sådan, ja. Tulle. Og der er bolden. Skal du have den? Ikke. Tak. Tak. Slip den. Sæt dig. Sæt dig. Dygtig. Ja, skal jeg finde et sted, hvor den ikke vil. God bold. Skal du have? Værsgo. Okay. Tak. Slip. Slip. Tulle. Sæt dig. Sit. Det var godt. Dygtig. Sidste gang. Skal du have den? Værsgo.